Kæft, hvor er det rart at komme ud egentlig. Velkommen til episode 4. Vi har valgt en lidt anden setting i dag. Så hvis det rumler lidt i mikrofonen, så må I jo bare tage det med, fordi vi er udenfor. Vi har nu brugt 2 dage på at køre ud af Texas. Og vores næste destination, det er en lille minelandsby lidt ude for Santa Fe i New Mexico. Og de næste par episoder, der kommer det ikke til at handle mere om byer, men lidt mere det her. Lidt mere natur. Vi skal til at... Vi har ramt Lars Tønsked. Vi har ramt Lars Tønsked. Jeg føler, jeg har sagt det mange gange, men nu er vi på Lars Tønskeds. Det her, det er Lars Tønskeds. Og vi er på fucking Route 66. Jeg tror jeg måske lidt... Jeg bare tog flipflops på. Det ser ret low ud. Men jeg forstår det ikke. Så har man sådan har fundet en spraydåse. Det er fandme... De finder et spot, hvor der ikke er noget. Vi vinden tager det lort. Klokken den er 1:15. Og vi skal... tanke og pis. Vi skal tanke og pis. Og så kører vi på Route 66 hele dagen. Indtil vi rammer Santa Fe en gang i aften. Og så kører vi ind i en ny tidszone, så det vil sige, at vi har faktisk en time mere at gøre med senere. Ja, det er lækkert. Det er ret lækkert. Det er sygt at køre i et land, hvor tidszonerne skifter. Det er crazy. Nu er det første gang, vi prøver, ikke? Og hvor vi får en ny tidszone ved at køre. Før der var da vi fløj, jo. Ja. Vi har valgt den her tidszone indtil videre hele tiden med bil, men nu kører vi ind i en ny. Og så ender vi jo faktisk med at køre ind i en mere end LA. Ja. Og den sidste, og så er vi 12 timer bagud. 9 timer. Mig, der trapper. Altså... 12 timer. Det kan man ikke få jetlag af. Jo, når vi skal hjem, så kan vi godt. Så er vi cooked. Men så kan alt fandme være lige meget. Når vi skal hjem, så er det slut. Så har vi recovery time til ind til Revlinge, mand. Altså. Det er jo bare en druktur, så er vi normalt igen. Nu skal vi sgu lige prøve at se. Vi har sgu fået os en Airbnb her i... Det er der kommer ind her, der kører op på noget. Den bare bak for sætten. Bare opad. Jeg bare kører. Bare giv den speeder. Ja. For helvede, du ikke køre mig ned på det der. Der er i Madrid, lidt ude for Santa Fe. Det er vores anden Airbnb på turen, det her. Det er fandme altid så spændende at se, hvad det egentlig bliver til, når man lige kommer ind. Den er åben. Og nøglen er på... Den er der. For information, når du tager afsted første gang og låser døren udefra, vil du mærke, at den er stiv. Ja. Ja, det er den 28. Den er gratis vand, eller hvad? I don't know. Der er fandme oplevet koldt, mand. Vi er gået fra 30 grader til... for helvede da! Det er koldt. Vi er gået fra 30 grader til de der 17. Hvor jeg går i short, t-shirt og shorts, mand. Fuck, det er faktisk ret koldt. Der er helt ro. Vi er gået fra storby til det her. Damn. Det dufter meget frisk. Det dufter og... Ja, nu skal jeg sætte mig op pisse. Det er helt utroligt. Okay, biker. Vi vil lige prøve at bevæge os lidt ned ad vejen her, for at se om vi kan finde noget at spise. Der skal vist være en café, bar, restaurant, type shit. Det er fandme en spændende by, vi har ramt. Ej, Stig! Hold kæft. Jeg skal komme. Der er alt for meget brain. Jeg tror ikke, vi kan gå. Jeg kan ikke gå. Du jagter det. Jeg kan ikke gå en dag uden fucking Minecraft brainrot. Det er kraftigt. Har du det på dine reels, eller hvad? Ja, os og dig. Du gjorde det jo lige.
Ja. Men Madrid det var en eller anden, det er en gammel mineby. Så der er sådan det er sådan en meget lille mineby, hvor at dem der plejede at bo her, det var minearbejdere. No way. De bare sidder og ser film. Og de bare slår sådan noget her. Der er også baseball. Og så er de bare og ser film herinde. Fuck, hvor cozy. Jeg glemmer at tage mit fucking filter af. Man kan næsten ikke se en skid. So you're the band? Hvad har du fået, Thomas? Jeg skal få 3 små fugle. Der kom en, Respektet. der kom en eller anden landsby tosset hen og gav ham. Well, this is fresh out of you, right? I don't think I've ever met anyone with your appetite. I got the focus so you can have some. Missing the point. He just walked away. Ham der har givet ham fuglen, han blev smuttet. Det fløj bare ned. Det samme her. It just flew down. Det var fuglen, det var. Det er crazy. When you laugh, laugh. When you eat, you want another piece? Yeah, there you go. Yes. Oh, nice. Oh. What do we do about the bone? This one's a baby and it's not It's not ready for... it's not ready. All right, that's but right. you can get this one. There you go. Ah. And they'll jump back to the stick if it's too close. All right. So here, I'll trade you. This can't be right. It says right here. Det er det, der sker, når man går lokalt. Fuck, hvor rain. Det er fandme sjovt. Det er fandme sjovt. Det kunne vi ikke have fået, hvis vi blev på et hotel i Santa Fe. Det er ikke. Det kunne vi ikke. Kæft, det var fedt. Altså, det er det, der sker, når man søger lokalt. Ikke? Så ser man sådan noget random shit, skulle jeg lige sige. Det var sgu spændende. Flinke mennesker alle sammen. Især ham der fuglemanden der, som der kom hen til Thomas og sagde, at han skulle passe på hans undulater, så han kunne gå ud og ryge en fed ude fra restauranten. Men vi så filmen færdig, og så fik vi en god nat søvn. Og derefter så skulle vi ud i vores første naturpark, nemlig Hyde Park. Vi starter ud med at være lidt lost. Vi ved ikke lige, man skal betale $10, men det skal man gøre ved en check eller cash, og det har vi ikke noget af. Men samtidig så er der ikke et øje herude. Det er gået et godt stykke nu, synes jeg. Men det virker til at være lidt skuffende, men nu har vi fundet et ret dumt sted. Der er sådan en lille vandløb dernede. Det er et ret sjældent spot, vi har fundet os. Der er en helt anden stemning inde i byen. Det er crazy. Det er crazy at komme væk fra byen lige pludselig. Det er værdigt, det er tiltrængt. Vi er ved at blive fedt op af det lort. Min næste stoppet. PG. Det var fucking godt i byerne, når vi havde noget, vi rigtig skulle lave. Ja. Byerne var fede, men da vi ramte Houston, så var vi sgu fedt op af det byværk der. Så. Men det er godt, den næste halvdel af turen, cirka. De næste 2 uger, det bliver ren natur. Ja. Det næste gode stykke tid, det bliver ren natur. Ikke så mange lange overnatninger. Jeg tænker, vi tager jo
Vi tager nogle små her og der ligesom nu. Nu har vi 2 overnatninger her i Santa Fe, og så er vi videre til Colorado. Somewhere in Colorado. Det bliver sgu lidt mere chill. En lille creek. Nu skal jeg teste. Is it drinkable? It's drinkable. Okay, jeg går lige her. Jeg kan godt blande det med den anden. Ja, jeg tømte den inden. Helt tak. Ej, det har sådan en bismag. Af skov. Skov. Ja. Det er godt. Det er ikke godt, ja. Jeg tror, den er fast lige med at få det i munden. Men så har det den der sådan barket eftersmag. Stupid. Så tager jeg mit fucking kildevand. Nu tror jeg, vi har gået... Vi har taget den første rute, der stod på sådan 1,5 mil eller sådan noget. 1,5 mile. Så skal vi med Windsor Trail 254 den vej, og så går vi sådan i et loop. Kommer vi så tilbage? Det ender med, at vi går i sådan et loop rundt. Det er jeg klar for. Jeg gider ikke gå tilbage, det er jo kedeligt at tage den samme sti tilbage. Okay, hvor crazy. Kæft, det er skrækkeligt, så dårlig form jeg er. Vi har nu gået tilsvarende til lidt under 2 mil. 2 mil, tror jeg. Lidt under. Ja. Og vi har lidt over 1 tilbage. Fuck mig. Og så skal vi længere op på bjerget. Det bliver bil. Fuck, man. Jeg tror, vi har ramt Makedoniens territorium. Fundet en 10 ud af 10 stav. Og vi har spottet nogle huler. Der er mange huler her i området. Det kan være, at vi skal slå shelter for i aften. Det siger det. Mountain Dew med energidrik. Kickstart. Kæft, den smager godt. Spilder jeg ud over mig selv, for helvede. Det var en hyggelig skov, men jeg tror, vi havde lidt højere forventninger end bare det. Men det var stadig hyggeligt, og det var fedt at gå rundt, og vores kondi, den blev sat noget på prøve. Men det er fandme ikke noget i forhold til, hvad det er, vi skal til nu. Fordi nu, der kører vi simpelthen mod Colorado, hvor vi skal bestige et bjerg af sand. Tripper jeg fuldstændig, eller hvad? Billeder. Ja, lige. Jeg skal lige fotografere lidt. Shit. Første nationalpark. Ej, for delen. Stadig lidt øm i benene efter i går, mand. Jeg må ærligt indrømme, jeg er i lortform. Men jeg er fucking ligeglad. Eller vi er fucking ligeglade. Thomas han lige oppe og hente solbriller. Vi skal kraftedeme op med top. Jeg er kun i dag. Det skal nok blive en rædsom tur, ligesom den i går, men altså... Vi skal nok enjoy it, når vi kommer op på toppen. Jeg kan allerede mærke det nu, mand. Det er fucking sat, hvad sker der? Er du ready? Yep.
Yes, sir. Det bliver hårdt her. Ja, det bliver hårdt. Jeg ruller bare på vej ned. Ikke engang løgn. Altså sådan... Ja, vi kommer hjem. Hvis jeg er i skoen tidspunkt, så kan det godt være sådan i hele tøjet. Det er en crazy ideologi, men I guess. Så nøjes jeg med sand i skoene. Det er effektivt. Det er allerede kogt. Hvor langt mere? Hvad? Hvor langt mere skal vi? Fuck. Nok en mil opad, tror jeg. Det er også bare fucking random, at der er sådan en bunke sand herude i ingenting, for det er jo bare sten. Det er jo bjerge, sten og jord. Ja, sådan. Jeg tror ikke, det vil være så hårdt. Ja. Jeg skal skide. Ting. Fuck. Jeg skal skide. Min mave brygger som selv til lige nu. Det er fordi trykket. Nej, så højt jeg vil ikke. Jeg er nået til det punkt, hvor jeg rigtig gider mere. Men nu er vi gået så langt, og nu skal det bare... Top. Det er lige deroppe. Summitet er lige deroppe. Ja, det er skjort. Jesus. Vi tager lige 5 minutter. En lang pause. Bare lige 5 minutter, så kan jeg... Okay. Puh! Vi er ved at være der. Og vi mødte 2. Man kan bare se. Det er så meget større, end man lige skulle tro. Kig over. Det er fucking crazy. Så har vi mødt 2 amerikanske gutter, der også filmer det. Det var nice. Nu sætter jeg mig ned. Jeg er så fucking færdig. Holy shit. Solen må godt komme nu. Ja. Der bliver så hårdt sand. Jeg har ikke set en skid. Damn. Hvad har du tænkt dig at gøre nu? Run, bitch. Kameraet står klar. What is your last word before you plummet to whatever it is? See you down there. Down, down. 3, 2, 1, go! Nej, tag smut dig for helvede! Nej, for... Holy shit! Jeg mistede lige kontrollen der. Så er vi fandme nede, og jeg kan kraftedeme ikke. Øj. Ej, hvor er det crazy. Prøv. Altså, hvad fuck? Der bliver det ikke noget, der er hårdere end det her. Ja. Der kommer bjerge, vi skal bestige. Der kommer klipper, vi skal klatre. Der kommer hop, vi skal hoppe. Der kommer jagte, vi skal overleve. Der kommer... Jeg ved faktisk ikke. Det var den første nationalpark.
Helt oppe på toppen. De 2 psykopater står stadig deroppe. Psykopater, det er crazy at sige. De er psykopater. Den gik i t-shirt. Ja, jeg fandt det heller ikke. Og sådan han sagde, jeg kiggede på hans hoved, han havde ikke noget gåsehud. Så de er bare... Han er mere viking end os. De er bare built different. Altså, vi skal op på det bjerg. Ja, vi har et bjerg mere, vi skal se. Men vi håber, vi kan køre derop, fordi jeg gider satme ikke gå mere. Ja, vi går bare så langt vi kører så langt vi kan, og så finder vi en ledge, jeg kan pisse ud over. Fordi det er det, som jeg har ventet. Fordi jeg kan mærke, at jeg skal pisse nu. Ja. Så det vi skal finde de der 10 ud af 10 piss spots. Okay, jeg glæder mig til Subway. Det tror jeg low-key, at jeg skal raid. Vi skal have Subway også. Pissing spots. Ja, det der med de der piss spots, det var en eller anden sjov idé, Thomas han fandt. Jeg ved ikke, om det var en eller anden trend, der kørte på TikTok eller sådan noget. Det var i hvert fald, hvor man skulle stå og tisse ud foran den flotteste udsigt, man nu kunne finde. Og det fik han så også lov til på det næste bjerg, vi heldigvis kunne køre op af. Hvad har du gang i, din abe? Hvad, var det dagen, hvor der var is, eller hvad? Er det dagen, der var is, eller hvad? Vandfald og is. Men var det ikke om? Skulle man ikke videre rundt, eller hvad? Prøv at se her. Det er is. Ja. Jeg tror også noget på den anden vinkel. Så den der er helt frossen, og sådan der er ved at blive frossen. Jeg synes, jeg fik at vide, at vi skulle gå den anden vej rundt om. Vi kan også prøve at gå den vej. Jeg skal lige prøve at gå lidt. Vi vil ikke prøve at gå op der, så kan jeg finde et godt pissing spot. Ja. God udsigt, mand. Hvad sker der? Og så er der bjerge rundt om. Det ser sygt ud. Shit. Jeg tror bare, Thomas han skal finde sit pissing spot. Og så kører vi mod hotellet. Vi kommer til at sove godt i nat. Det er sgu vel fortjent. Er du i gang med pis? Ja. Og med nogle godt ømme ben, så tog vi en enkelt overnatning, inden vi så bevægede os videre mod Denver. Og tro det eller ej, men så møder vi fandme Joshua og Gideon igen ved morgenmaden på det hotel, vi så ankommer ved. Vi fik så en sludder med dem, og de anbefalede os faktisk en rute, vi kunne tage igennem bjergene rundt om Denver, som de havde taget dagen inden. Og der sagde de, at man kunne få en masse gode billeder og nogle gode udsigter. Så det gjorde vi selvfølgelig. Min dumbass har glemt at lade fucking ikke kun et batteri op, men begge batterier op. Så jeg kører lige på SOS. Der bliver sgu ikke noget optagen herfra, dog. Det bliver kun fotografering. I tror, det er løgn, men vi mødte fandme Joshua og Gideon igen. Dem vi mødte fra Sanddusene. De er kraftigt på det her hotel. Det er så fucking typisk, eller ikke typisk. Det var sindssygt. Det var det bedste hotel, jeg gæst. Det var også det, vi fandt, der var billigt. Det var bare det samme. De var ude på en eller anden kæmpe tur i går, som vi skal på nu, igennem nogle bjerge og lidt, så derfor er det ekstremt vigtigt, at den basse der, den bare får lidt strøm. Så der har noget at komme hjem med. Men det betyder så også, at det er en lille trist besked for produktionen af. Det bliver sgu kun telefonoptagelser nu. Så det er as. Dangerous. Hvad der her? Fuck, mand. Vi er oppe på toppen af et eller andet bjerg nu. Så er koldt. Jeg har ikke pakket det her. Nej, men vi er så tæt på, at vi kan komme i bilen. Og det er koldt. Men det er koldt. Ja, nej, der er folk, der har været heroppe før. Så er vi stille og roligt. Det der, det er Summit, tror jeg. Fuck, mand. Der er nogle vimmer. Fy for delen. Jeg kan ikke mærke noget som helst. Bro, skal du billeder, eller skal du have billeder med kamera? Nej. Men det er for koldt. Vi skulle bare herop. Vi skal ikke noget her. Og så et billede på mobilen og sådan shit. Ja.
Skud til Joshua og Gideon for at anbefale os den tur. Det var en noget kold fornøjelse, men de havde sgu ret. Det var nogle ret gode udsigter, man kunne få deroppe fra, og jeg fik også nogle gode billeder. Men nu bliver jeg desværre nødt til at lade jer hænge ind til næste onsdag, hvor at naturen den bliver noget vildere. Jeg tror slet ikke, I fatter, hvor fucking stor Yellowstone egentlig er. Bro, gå væk! Vi har fundet en fucking black bear, bro. Jeg tror, vi har fundet en 10 ud af 10 location. Med kamera! Så store, mand.